Mấy qua phòng đi cò bị. Hvad kan det bare for se, at min lille flydeprop den virker. Så nu kan jeg hive proppen op uden at stikke armen lige ned. Ja, du kan da bare op ned og bade lidt. Næh. Jeg har slet ikke opdaget. Jamen dog. Halløj, så. Der ligger en der ser ud som om hun er død. Den fjerner jeg lige. Nej, det var den ikke. Men det var den her. Desværre. Lille Elling, så var lige en dæk til dig. Ja. Så kom Ellinger. Det må jeg nok sige.